Vi har fået til opgave at definere en stamfunktion, og det her skal nu. Man kan sige, at funktionen f er en stamfunktion til f af x, hvis f mærke af x er det samme som f af x. Så kan man sige, her har vi f, som er den almindelige funktion. Så har man f mærke af x, som er den afledte, og så har man store f, som er stamfunktionen. En stamfunktion kan også en stamfunktion til f af x kan også kaldes et integrale, og det betegnes således. Vi har så fået at vide, at vi skal bevise sætning 1, og sætning 1 lyder, hvis f1 og f2 i det integrale af stamfunktionen til lille f, er forskellen f1 minus f2 konstant. Og det var det bevis. Man må så sige, at mærke af f af x må være det samme som f af x, og stor f2 mærke af x må så også være f af x. Så minuser vi de to funktioner. Og det her må så være det samme som at sige f af x minus f af x. Og det må så give 0. Herefter så kan man sætte dem sammen ved at tage mærket af den samlede. Ja. Så vi siger minus f2 x, og så tager den samlede, og det må så stadig være 0. Og det betyder så, at hvis den afledte i alle punkter giver 0, så må det så gælde, at f1 af x minus f2 af x er en konstant. Og nu har vi så bevist, at sætning 1 passer. Vi skal så finde stamfunktionen til den her funktion, og vi har 3 funktioner at vælge imellem. Så jeg starter med at differentiere funktionerne. Så differentierer funktionerne, og vi kan jo se, at både f af 3 og f af 1 passer til vores funktion. Men vi skal jo kun finde en. Så det vi gør nu, det er at opstille en ligning, hvor vi indsætter vores x, som vi har fået at vide hernede, ja, ind i vores funktion. Så vi skriver f1 af x, og så putter vi 1 ind på x. Og så regner vi bare ud. Og så kan vi så se, at det er f af 1, eller f1, der giver 10, og de må så være at den her er stamfunktionen